Vi er tilbage med Vintage Talks første julespecial. Det er Lasse og Daniel, som sædvanligt. Og vi valgte, hvis det er, at vi skal lave en julespecial, så er der ingen andre, vi burde invitere, end kvinden bag Puk fra Nissebanden. Anne Hjort. Anne, tusind tak, fordi du vil være med til at gøre den her julespecial til den bedst mulige, som vi overhovedet kunne tænke os. Tak fordi jeg må være med til at prøve at gøre den til den bedst mulige. Det skulle ikke være nogen hemmelighed. Du er faktisk vores første kvindelige gæst. Det er jeg glad for at høre. Og jeg er glad for at høre, at I nu begynder at åbne jeres sanser for at lukke kvinder ind. Det var på tide. Ja. Vi havde et alvorsord med Jan Tellefsen, og fik at vide, nu skulle det være nu. Ja. Og så er der jo ingen andre, vi burde invitere end dig. Tak. Jeg er meget beæret over at få lov at være med i det her smukke rum, og med jer to skønne mænd. Ja. Tak. Det må vi gå om på. Nej. Vi kommer jo til at tale om en masse forskellige ting. Dubbing, skuespil, og især Nissebanden i Grønland kommer vi til at tale en masse om. Men jeg tænker, før det er, at vi kommer ind på det, så kunne det være lidt spændende at høre, jamen, hvordan det er, du kom ind i branchen som skuespillerinde, og derefter dubbing. Ja. Har vi 3-4 timer? Hvor mange timer har vi? For det er en lang historie. Jeg skal prøve at gøre det kort. Jeg har tidligere i mit liv en uddannelse som gymnastik- og svømmelærerinde. Sådan en kropsuddannelse, ikke? Ja. Og det kunne jeg godt mærke, det var meget sjovt, men det var ikke nok for mig. Så kom jeg med som danser, så blev jeg professionel danser, og var med i nogle store musicals, blandt andet på Aarhus Teater. Og der mødte jeg Axel Erhardsen, som ikke lever mere, men som dengang var den store skuespiller på Aarhus Teater. Stor mand, fuldskæg, meget alvorlig. Og han stod oppe i kantinen, jeg stod i mit træningstøj, og man købte mad ved at slå en lille lem ned og bestille en sommermad, fordi man var danser. Man måtte kun få rå tomater med rå æggeblommer og rå løg. Altså, det var. Og så er der en, der prikker mig på skulderen, og så vender jeg mig om og ser ind i det her kæmpe menneske, og så siger han, vil du hore med mig? Ja, undskyld mit franske. Og jeg tænkte, hvad fanden bilder han sig ind? Jeg var godt nok lille, men jeg tænkte, det skal. Men det var ikke det, han sagde. Han sagde, vil du ore med mig? Og jeg vidste ikke, hvad et ore var, men han skulle læse en kæmpe rolle op. Henrik den 4., tror jeg. Så han havde brug for en, der sad hver dag og gav ham stikord og tjekkede, om det, han sagde, var rigtigt. Og det gjorde jeg hver dag i en af salene på teateret. Og jeg havde drømt om at blive skuespiller i mange år, men ikke vidste, hvordan fanden jeg lige skulle gribe det an. Og så spurgte jeg ham, da vi var ved at være ved sæsonens ende, så sagde jeg, vil du læse med mig, for jeg vil gå op på elevskolen og søge ind som skuespiller. Og der var jeg nygift, og vi havde en restaurant i København, og der var gang i mange ting i mit liv. Men det korte og det lange er, at jeg læste hos ham, tog tilbage til København, øvede mig, kom tilbage, og så søgte jeg op på elevskolen i 80 og kom ind på Aarhus Teaters elevskole i 1980. Der var I ikke født endnu, drenge. Men hvis I kan forestille jer den tid, dengang, hvor verden var sort-hvid. Ja, præcis. Og vi skrev alt ned i en lille lommebog og sådan noget, ikke? Fastnet-telefoner. Men på den måde, så bragte. Jeg havde også været ude på Statens Teaterskole og undervise via Britt Bendiksen, fordi jeg underviste på hendes skole, og hun sendte mig ud som vikar. Så jeg havde kommet ind i det der miljø, hvor jeg opdagede, at der er nogle skoler, hvor man kan uddanne sig. Så jeg gik på Aarhus Teaters skuespillerskole i 3 år. Og da jeg var færdig med det, kom jeg tilbage til København og begyndte at arbejde som freelance. Og så begyndte jeg at tænke, det der tegnefilm, det tror jeg er noget for mig. Men det er jo også, som alt andet som skuespiller, svært at komme ind i den branche. Men så ville skæbnen, at nogle af de skuespillere, jeg kendte, skulle til Aalborg og lave et job. Og jeg tror, det var Pauline René, der så sagde, prøv at ringe til Anne, for jeg tror, hun kan det her. Og så ringede Lars Thiesgaard og sagde, jeg er ved at lave en produktion ude på Danmarks Radio. Og dengang sad vi 6 ved et bord i samme rum og optog, så jeg kunne sidde og se, hvordan de andre gjorde, og vi bladrede samtidig. Der blev sagt, værsgo, så bladrede vi i manuskriptet til næste side. Så på den måde kom jeg sådan ind i det ved lige at lære, det er sådan, I gør.
Og så havde jeg havde skrevet til Lars flere gange. Tror du ikke, jeg kunne komme i gang med noget dubbing? Han havde ikke svaret mig, den bisse. Men nu sagde han så, jeg ved godt, du har skrevet til mig, jeg har haft for travlt. Det var en stjerne, der faldt ned. Det var ønskestjernen. Nu må I ønske, drenge. Nå, men i hvert fald, så sagde jeg, jeg har en opgave til dig nu. Og så begyndte jeg ude på Sundstudie, som det hed dengang. Og der var vi ikke så mange kvinder. Vibeke Dueholm, mig. Jeg ved, det er lidt over 30 år siden, fordi jeg var gravid med min søn, og han er blevet 30. Så det er måske 32 år siden. Og der startede jeg bare. Og så har det, så er det kørt lige siden. Med alt muligt. Skønt. Kan du huske, hvad din første rolle som skuespiller var? Ja, det var en lille... Altså som skuespiller eller som dobber? Ja, som skuespiller. Som skuespiller. Og dobber bagefter. Ja. Altså min første professionelle rolle, man har jo sådan nogle opgaver på teatret, hvor man arbejder som en slags scenetjeneste. Men min allerførste opgave, det var på Gladsaxe Teater med Peter Langdal. Den hed Plys og Plastik. Og den bestod af vi var de unge skuespillere, eller vi var de unge mennesker, der boede nede i kloakkerne. Jeg var sådan en punkerpige, jeg havde sådan en stor sort punkerkam op på hovedet, som var lavet af mit eget hår, som jeg satte op hver aften. Dengang var jeg mørkhåret, og så sprayede med sådan noget sort sprayfarve. Så efter 1,5 måned, der kunne jeg knække den af til sidst. Der var ikke mere hår tilbage. Men jeg var sådan, prøv at høre, jeg er skuespiller, ikke? Jeg skal jo ikke have en paryk på. Nej, det skal være mit eget hår. Og jeg gik rundt i en nederdel, der var lavet af plastikpatienter og sådan noget. Det var skide sjovt. Og vi var de unge, Pernille Højmark, Kim Jansson, Benedikte Hansen, mig, og så var der de gamle, der boede i byen, og det var jo Sprogøe, Jesper Christensen, Anne-Marie Helger. Så det med at starte sit første job med at bare være ung, og så arbejde sammen med de der modne skuespillere, det var fantastisk. Og så Peter Langdal, han var hot dengang, ikke? Stor sådan åben gulv, vi arbejdede på. Jeg havde en hvid rotte siddende levende på min skulder, som med den der lange hale, det var simpelthen så ulækkert. Den var selvfølgelig tam, ikke? Den havde aldrig været i en kloak. Men den var ligesom mit dyr. Så den sad altid heroppe på min skulder med sin hale, der sådan snodede sig rundt om min hals. Det var mit første job. Det må man bare se. Ja. Og hvad med, det var i 83. 83? Ja. Det er vel noget af et startjob. Altså. Ja, det var det. Det vil sige. Ja. Og så lige efter det ud på en turné. 155 forestillinger på turné med en musical. Da jazzen kom til byen, som var en dansk mand, der skrev en dansk meget kendt sådan musical forfatter, hvor vi sang 4- og 5-stemmigt. Så mit første år som skuespiller, det var yes, det kører. Kanondår. Ja, det var det. Hvad med dubbing? Hvad var din første sådan, rolle? Jeg kan desværre ikke helt huske, hvad serien hed, men jeg spillede en lille dreng, der hed Max. Og Vibeke Dueholm var en lille pige, og det var sådan, at hver aften, når jeg skulle i seng, så kom der en andet væsen ind, og så rejste vi ud i rummet. Så min første opgave, det var sådan en lille dreng, som så rejste ud i rummet hver nat. Det var meget, meget spændende. Men hvad selve serien hed, jeg kan simpelthen ikke komme i tanke om det. Jeg har prøvet at tænke på det i dag. Men Vibeke Dueholm og mig, hun var en lille pige, og jeg var en lille dreng. Og det var min allerførste dubbingopgave, hvor Lars sagde, nu har jeg en opgave til dig. Ja. Hey. Så er vi i gang. Jamen, jeg er helt oppe at køre. Altså, det er jo sådan nogle historier, der er super spændende at få dokumenteret og få fordelt med dem, der nu ser videoen bag skærmen på YouTube og diverse andre sociale platforme. Ja. Det er jo det, som vi elsker med jeres skuespillere og dobber, at I har lyst til at komme forbi her og dele de her historier. Ja. Fordi selv de historier, som måske for en selv ikke virker synderligt spændende, så er det rigtig spændende for mange andre tredje personer at få dokumenteret de her historier og høre de her små anekdoter og lignende. Men det er egentlig også sjovt at genopfriske det selv, kan man sige. Altså, jeg tænker ikke, det er så betydningsfuldt, men det er sjovt at genopfriske noget af det. Det er jo en del år siden, ikke? Jeg har 40 års jubilæum som skuespiller i år. Det har jeg lige fundet ud af. Ja, sådan der. Stærkt. Det er fordi, pludselig tænker jeg, 23, jeg er uddannet i 83. Så talte jeg på fingrene, så nåede jeg frem til 40. Og det er jo mange år at have været freelance skuespiller og levet af det. Så egentlig tænker jeg, det er sgu meget godt gået, at du overhovedet har klaret det. Fordi det er jo ikke sådan...
Altså, da jeg blev uddannet på Aarhus Teater, der blev man jo ansat på et teater. Altså, det var egentlig meget sådan, man drømte om at få en kontrakt på 5 år på Aarhus Teater, eller Odense Teater, eller Det Kongelige Teater, eller Folketeater. Dengang så havde man ensembler. Og så var man en del af et ensemble, og en teaterdirektør sagde, du er den unge, yndige pige, så du får de roller. Og så senere sagde man, jeg har holdt øje med dig, og nu er du ved at blive mere moden. Nu kan du godt få nogle andre roller. Men sådan har mit liv ikke været. Jeg havde 2 år på Folketeateret, hvor jeg var fastansat. Og det var før jeg fik min søn, så det er jo også mere end 30 år siden. Men ellers har jeg været freelance hele mit liv. Det vil sige, at et job varer 3 måneder. Så skal man håbe på, at der kommer noget nyt. Så det er jo altså som jeg tit siger, mit liv har været lidt sådan, mine nætter har tit været som en grillkylling om natten, fordi man ligger og roterer fra den ene side til den anden. Mens den kan I ikke huske sådan nogle grillbar? Jeg ved ikke, om det eksisterer. Jo, de der rotisserie. Ja, så får de lige et spyd gennem hele kroppen, og så ligger de og roterer. Jo. Og det er sådan lidt, jeg synes indimellem, når man bliver rigtig nervøs for, også når man skaber familie, hvordan skal jeg tjene penge, hvor kommer pengene fra? Så måske er min fordel nu, så mange år efter, at jeg faktisk har spredt mig rigtig meget. Jeg har ikke kun satset på at spille Medea på Det Kongelige Teater, som jeg så heller ikke kom til, og så havde jeg slet ikke haft noget at lave, hvis det var der, jeg havde lagt kortene ind. Men jeg har ligesom lavet teater, så har jeg lavet meget revy, og så har jeg dobbelt tegnefilm, så har jeg indlæser jeg lydbøger, så har jeg lavet reklamespeak, når der var det. Så har jeg sagt ja til de roller, der måtte komme med film og tv. Og jeg har både kastet mig ud i det at lave komedier, og der var mange, der sådan, det er jo ikke seriøst, det du gør. Jo, det kan jeg godt sige. Jeg laver ikke et job, der ikke er seriøst. Og så kan I kalde det, hvad I vil. Men når jeg laver noget, så er jeg 100% til stede. Og det er den, tror jeg, det er den drivkraft, der har været min force. At det er derfor, jeg har klaret mig i branchen. Så har der været en sommerrevy, og så har der været en teaterforestilling, og så har jeg selv produceret også. Jeg er medlem af en kvindegruppe, der hedder De Damer. Google det, der er mange skønne damer der, kan jeg godt sige. www.didamer.dk. Vi er en gruppe af skuespillerinder. Vi startede med at være 21, og så kogte vi efterhånden ned, og nu er vi 6 tilbage. Og vi laver syngeforestillinger, men vi skal producere dem selv. Vi får ikke særlig mange penge til det, men vi har eksisteret i snart 12 år. Efter den her video går viralt, så... Ja, så, nej, men det er mega sjovt. Altså, det er ikke noget, man tjener penge på. Vi får en lille løn efter et halvt års arbejde. Men det er også at være med til selv at bestemme, hvad der skal laves. Ikke? Og så er jeg meget glad for at synge. Synger rigtig meget, og det er super skønt. Jamen, jeg kan godt huske, at der er en af Pokémon-titelsangene, du har været med til at synge. Nå. Den finder vi lidt senere. Ja, det er vist rigtigt. Ja. Ej, nu vil vi så tale om det her med drivkraft og lignende, og 40 års jubilæum igen. Stort tillykke med det. Ja, tak. Hvordan føler du med drivkraften? Er den blevet stærkere med årene, eller er der nogle gange, hvor du kan mærke, okay, det kan godt være lidt hårdt at holde den sådan kontinuerligt kørende? Altså, jeg har 2 svar, tror jeg. Ja, det kan indimellem godt være sådan, at jeg tænker, wow, det er op ad bakke det her. Og så tænker jeg, skal jeg nu tage en tredje ud? Jeg har uddannet mig som gymnastik- og svømmelærerinde, så jeg har uddannet skuespiller, så taget en overbyggende uddannelse i noget kommunikation, og så jeg kunne gå ud og undervise, bruge mit fag til at undervise i, hvordan skal folk kommunikere, tage scenen. Jeg har undervist i Kriminalforsorgen, 100 forskellige kurser der, så jeg har været meget ude blandt erhvervsfolk og undervise. Og på et tidspunkt, det er lige så svært at få de jobs. Altså det er alt sammen sådan noget med, at du skal hele tiden være i gang og være opsøgende. Og det kan man godt blive rigtig træt af. Men jeg har også måttet erkende, at det er det, jeg kan. Det er det, jeg er god til. Og så jeg vil blive ved, ikke? Og nu er jeg jo, som I også kan se på mit fine, lyse, stålgrå hår, jeg er jo ved at blive en moden pige, og jeg satser på at blive ved, men måske begynde at lave nogle andre ting, spille nogle andre roller, så jeg tænker, at jeg skal ind i et mere modent rollefag. Men I would not change for gold, som jeg siger. Om jeg så blev tilbudt 1 million for at sidde og være revisor eller noget andet, det går ikke. Det er det her, der er mit kald, min métier. Det er det, jeg kan.
Så jeg har tænkt mig at blive ved, til jeg falder død om. Det var smukt. Altså, det er jo en... Og da jeg satte sig på at blive 105, så slipper I ikke for mig. Sådan der. Det gør jeg også. Ja, men det har jeg engang lovet min søn, da han var lille, og blev ked af det. Mor, hvad nu, hvis du dør? Det gør jeg ikke foreløbig, du. Jeg bliver 105. Fedt. Så, ja. Ej, jeg vil meget gerne fortsætte, og jeg synes, jeg har energien til det. Men man skal selvfølgelig også... Altså med alderen er jo sådan, at man skal holde sig i fit for fight, ikke? Jo. Der skal trænes. Jeg dyrker yoga, jeg træner, jeg prøver at bruge min hjerne også, ikke? Læser lydbøger ind og sådan noget, hvor der skal arbejdes. Så ja, jeg bliver ved. Slipper ikke for mig. Jamen, det er fantastisk. Altså, det er jo også, som du selv siger, altså ja, man kan jo altid finde et job eller en karriere, som kan bringe så og så mange kroner og øre, men det er jo ikke det bunder ud i. Altså, nu har du jo været på noget af et eventyr, som mange vil give alt for, er jeg sikker på. Altså, en meget farverig karriere, hvor at man får oplevet en masse ting og sager, og de oplevelser kan du jo ikke sætte en pris på. Nej, og det er nej, jo det. Slet ikke. Og det er rigtigt, og det tror jeg, det var det også sjovt at sidde sammen med jer og snakke om det her, fordi som jeg også sagde til jer lige da vi mødtes, altså jeg glemmer lidt nogle af de ting, jeg har lavet. Det er jo klart 40 år plus, at jeg var professionel danser 5 år inden. Altså, så det er jo snart 50 år af mit liv, jeg har været i gang. Jeg var med i Cirkusrevyen, da jeg var 18 år som danser. Jeg var med i Tivoli-revyen, lige inden jeg kom på elevskole. Og når jeg så begynder at tale om det her, så tænker jeg jo selvfølgelig, ja, der er ikke noget at klage på. Altså, hold kæft, hvor har jeg haft det sjovt og skægt, og lavet mange fantastiske ting, og mødt nogle super skuespillere. Så ja, jeg er meget glad. Nu talte vi jo lidt om, at du har haft en farverig karriere som skuespiller og dopper og lignende. En rolle, jeg kunne forestille mig, som måske har haft stor indflydelse på dig, det var din rolle som Puk i Nissebanden i Grønland. Ja. Vi har en masse spørgsmål, og det er jeg også sikker på, at folk bag skærmen har, og vi kan ikke få det hele med, men vi bliver nødt til at starte et sted. Hvordan endte du med at få rollen? Hvordan var hele den historie? Altså, den første Nissebanden, de lavede, den foregik nede i Holme-Olstrup, og det var Kirsten Lehfeldt, der spillede den der Pil, tror jeg hun hed, ikke? Og hun kunne vist ikke, da de skulle lave en et par år efter. Og så havde de forskellige emner op. Per Pallesen havde jeg arbejdet med, blandt andet var han skuespiller i Cirkusrevyen, da jeg var en ung pige og var danser. Og han vidste, at jeg var uddannet, havde set nogle ting, jeg havde lavet. Så jeg var på listen over en 5-6 stykker, man havde i tankerne, tror jeg. Og der gik man ikke til casting eller noget. Jeg blev bare ringet op og spurgt, hvis det nu er, det bliver dig, kan du så? For det var en lang periode. Det var efteråret 87 og ind i 88, ind i foråret 88. Og jeg sagde bare, jamen det kan jeg godt. Jamen så vil du høre fra os om et par dage. Og dengang havde jeg havde ikke mobiltelefon. Jeg sad bare hjemme i min toværelseslejlighed og stirrede på fastnettelefonen, fordi jeg skulle ikke risikere, at den ringede, og svaren ikke slog til, eller du ved, jeg var bare sådan, jeg skal bare være der, ikke? Fordi så hellere være hjemme hele tiden. Jeg gik kun ud om natten. Ren natteravn. Og så ringede telefonen, og så sagde Per, jamen vi har besluttet, at vi gerne vil have dig med i julekalenderen, og du skal spille en rolle, der hedder Puk, så det ikke er den samme som før. Og det var jo, altså jeg vidste jo ikke, hvad det åbnede sig til. Det var bare, det var et arbejde, det var et job, jeg var glad for, fordi det var længerevarende. Det var jo 5-6 måneder. Okay. Så fra kun at blive ansat 3 måneder på teater, så det var mere sådan det der med, wow, så tjener jeg nogle penge, og skal jeg sammen med nogle søde mennesker. Jeg havde ingen anelse om, hvad det ville åbne, og ingen af os vidste, hvordan det ville blive modtaget. Det var Danmarks Radios dyreste julekalender, det siger sig selv, at et helt tv-hold skal 9 uger til Grønland, ikke? Og der skal researches, og der skal alt muligt, flybilletter, hotelophold og kameraer, der skal køres ud på isen, biler, der synker i, når isen smelter. Altså, det var et kæmpe setup. Har du nogle sjove historier med det? Nu bliver jeg bare nødt til at bryde ind, fordi altså, nu siger du biler, der synker ned i isen. Jeg har masser af små historier. Blandt andet det der med, at vi havde fået lov at filme lidt længere end den tid, hvor foråret egentlig begynder i Grønland. Vi var inde i marts måned, så de sagde, at det er risikabelt, for isen begynder at smelte. Og det var jo store sådan, sådan nogle kassebiler, ikke? Vi kørte i, hvor man kunne sidde 8-10 mennesker i.
Og vi kørte også ud tidligere om morgenen på isen, og så pludselig sank forhjulene så meget ned, at der måtte en bil ud og hive den op. Ikke? Okay. Og en anden lille anekdote, altså jeg vil bare sige, koldt, det er kun fornavnet. Altså, der var så koldt, så I ikke drømmer om det. Da vi landede i Umanak med helikopteren, der var der ældre mænd, der var sådan en kors, fordi de ældre mennesker døde simpelthen af kulde. Så de kunne slet ikke klare den kulde. Så vi skulle også lære at være i den kulde, og vi skulle selv lære at kvilte. I dag der vil man putte en termosål ned i sådan nogle kamikker, som vi havde på. Det er jo kun skind. Så når isen smelter, når fødderne bliver varme, så smelter isen, og så bliver tæerne våde. Og når tæerne bliver våde i 37 graders frost, så kan jeg ikke beskrive for jer, hvor ondt det gør. Men det gør så ondt, som man har lyst til at springe i havet, hvis der havde været et hav, ikke? Ja. Springe ud fra et bjerg. Så det, der gik galt, det var, at vi skulle lære, man tager halm, og så kvilter man, altså man maser det, så det bliver sådan en tyk sål, man lægger ned i kamikkerne. Og det er man ikke særlig dygtig til i starten, det skulle vi gøre selv, der kl. 5:30 om morgenen. Men det kan jeg love jer for, det lærer man. Fordi det var det eneste, der kunne holde tæerne nogenlunde varme, så vi havde halm nede i kamikkerne. For det var rigtig originale kostymer, det var rigtige kamikker, der var syet af skind. Ikke? Mm. Ja, der var også en anden gang, hvor Flemming Jensen og jeg, vi skulle filme sent på eftermiddagen, ude hvor vi ligger oppe på toppen af et lille bjerg og får øje på en sæl. Nogle af jer, der har set julekalender, kan måske huske det. Så vi ligger oppe på sådan en lille topbjergside og kigger ned, og så er der en sæl, der bevæger sig, og jeg tror, vi skal prøve at skyde den. Jeg kan ikke helt huske, hvad selve dagen gik ud på, men det at være ude efter solen er gået ned, så bliver det endnu koldere. Men vi skulle have den optagelse i kassen, og det var besværligt. Det skulle tages om mange gange. Jeg tror, vi var ude på det sæt der i 5-6 timer. Gør det heller ikke nemmere at huske replikker, når man bare tænker på, at man gerne vil være varm. Man lærer simpelthen at slappe af, fordi i starten var det sådan, det er bare så koldt, det er bare så koldt. Og der lærte man ligesom at sige, nej, slap af, det er ikke koldt. Bare slap af, slap af, slap af. Ikke? Så man lærte sådan at være i kulden. For en meget, altså da jeg var yngre, jeg var meget mørk, så havde jeg også sådan, det har nogle kvinder, sådan en lille bitte smule dun på min overlæbe, hvilket mange mennesker og kvinder jo har. Men det var så koldt, da vi lavede den optagelse, at jeg fik is i mit dun på overlæben. Så Flemming havde været henne hos køren og sige, jeg tror lige, du skal lige komme og kigge på Anne. Og så kom hun med sådan nogle små varme ting, der fik isen til at smelte, så jeg var frisk på overlæben. Det var bare en timehistorie. Men altså, det er bare for at sige, det var jo alle mulige handicaps, vi arbejdede med. Ja. Ikke? Kulde. Fik frokost ud kl. 12 om formiddagen. Vi startede jo tit kl. 5:30 om morgenen. Og jeg skulle have limet troldeører på, og vi skulle have parykker på, og vi skulle sminkes, og vi skulle have kamikkerne. Så hvis vi skulle filme kl. 7, så var vi op 5:30 og gøre os klar. Og så kom maderne ud, så kom der leverpostejmad og spegepølsemad og ostemad ud på fade. Hvad tror I, de var? Frosne. Ja, de var frosne. Så spiste man frosne madder. Altså, det var simpelthen... Men altså, det var den største udover at senere hen har rejst mange andre steder hen i verden, Østen og sådan noget, så var det den største oplevelse i mit liv. Hvis ikke jeg var en form for religiøs, så bliver man det af at komme til Grønland. Det er ubeskriveligt. Hvilke følelser giver det? At man er så lille. At livet er sådan her. Altså det liv, vi bliver født, og så i forhold til et isbjerg, der er 10 millioner år gammelt, og du ser sådan et lille stykke af det, og så ved du, at nedenunder, der er det 5 gange så stort. Altså det gør jo bare, at jeg blev ydmyg, og jeg blev meget opmærksom på simpelthen bare at være til stede i det liv, vi har. Fordi i forhold til den uendelighed, der ligesom er i naturen, isen, himlen, nordlyset, så føltes det bare som om vores liv, som er måske de der 80-100 år, så er det slut igen. Ikke? Den følelse fik jeg. Jeg kørte på hundeslæde med nogle af de lokale deroppe. Jeg tudede konstant. Jeg tudede af en form for lykkefølelse, fordi det blev så kæmpestort. Og hvad det åbnede i mig, det var jo så også åbenbart mit hjerte, for jeg blev jo kæreste med Finn Nielsen, som var skipper, og det startede faktisk deroppe i Grønland, at vi fik
Vi fik lange øjne til hinanden. Så da vi kom hjem, begyndte vi jo at ses og blev forelskede, og har jo vores søn Anton, som blev... En lille nissesøn. Ja, en lille nissesøn. Ej, han blev dog ikke lavet i nisselivet, men altså, ja, han er født i... Ja, han er født i 83. Nej, det kan jo ikke være rigtigt. Sikkert noget slået. 93 er han født i, ikke? Så vi var deroppe i 88, så der gik dog nogle år. Men... Ja. Så Grønland, altså Puk-rollen har jo på den måde forandret mit liv mere, end jeg nogensinde kunne forestille mig. Blev forelsket, fik en søn, og så har julekalenderen jo kørt rigtig meget. Der er nogle interview, jeg har lavet, hvor så nu kan jeg lægge jer nogle ord i munden, så får jeg spørgsmålet, tror du, din skuespillerkarriere ville have set anderledes ud, hvis du ikke havde spillet Puk? Og der er en lille undertone af, altså har det ikke bare fyldt meget det der Puk? Er du ikke bare blevet identificeret meget med Puk? Og jo, det er jeg, men jeg kan jo ikke svare på det spørgsmål, fordi jeg har spillet Puk. Forstår du, hvad jeg mener? Mm-hmm. Jeg har jo spillet Puk, og jeg tror ikke, det har... Det kan godt være, at der er nogle caster, der har tænkt, ej, vi ringer ikke til Puk for at spille en gammel dame eller sådan noget, men jeg tror det ikke. Altså, jeg vil ikke være det foruden i hvert fald. De oplevelser, jeg har haft. Nej, det lyder også som både en sjov og magisk oplevelse. Altså, udover at det bare er noget arbejde, så er det jo også en kæmpe oplevelse. Det er en kæmpe oplevelse, og det er jo som alt, altså sådan ser jeg meget skuespilleri, og især på teatret, det er jo et samspil mellem mange mennesker. Og det fungerer kun, hvis alle fungerer. Det er jo ikke bare en skuespiller, der skal ind og sige nogle replikker sammen med nogle andre skuespillere. Det er et helt hold af teknikere, og altså det er et samarbejde, og det er det, jeg elsker ved det her arbejde. Det er, at vi alle sammen skal bidrage, og alle skal yde deres bedste. Så går det op i en højere enhed. Eller så er 4 spillere, der lige er i fronten og siger replikkerne eller spiller rollerne. Det vil aldrig fungere, hvis ikke alle bød ind med det bedste, de kunne. Og det gjorde de. Der var mange, der også havde hjemmevæg. Altså, jeg var jo bare sådan forholdsvis ung, ikke? Og hvor er det spændende. Men der var jo nogle familiefædre, der havde været væk i 2 måneder og savnede deres børn og savnede deres koner. Altså, som bare var sådan, hold nu op, skal vi ikke snart hjem, ikke? Vi var på en ø, du kunne ikke komme nogen vejen. Uummannaq er en ø. Det er først, når helikopteren kommer, du kan komme hjem. Det kan man godt få lidt kulder af. Altså, man kan godt blive lidt sådan, jeg vil gerne hjem nu, ikke? Boede I så på hotel, eller var det en... Vi boede i sådan nogle bungalows, nogle træhuse, der var bygget, hvor vi havde et lille værelse hver, og nogen sov 2 og 2 sammen. Det lyder koldt. Det var koldt. Okay, ja. Det var rigtig koldt, og det var sådan, altså de der små træhuse, der var nærmest bygget til os, der var som herfra og altså 100 meter hen til kantinen, hvor vi skulle spise. Så hvis man havde siddet og haft et par timer fri, og havde siddet med nogle skisokker på og en sweater, og tænkt, jeg kan bare lige løbe over til kantinen og spise aftensmad. Glem det. Man nåede nærmest at få frostskader. Du skulle have hele udstyret på. Hue, vanter, termojakke, for at løbe de der 100 meter. Ikke? Det er ubeskriveligt koldt. Ja. Fik du taget nogle fotos, mens du var i Grønland på det tidspunkt, der i 80'erne? Ja, jeg tog ikke selv så mange fotos, men der var en fotograf med på hele turen, som hele tiden dokumenterede, hvad vi lavede. Okay. Så jeg har en stak af billeder, som er mega sjovt at kigge på. Det er nogle, du kigger tilbage på, tænker jeg? Ja, det gør jeg en gang imellem. Ikke så tit mere måske, men der er jo billeder af den blå bil, vi sad inde i og prøvede. Når der ikke blev optaget, så startede vi motoren i den store blå bil, og så sad man, jeg har nogle billeder af Kirsten Pøjlik. Undskyld, nu sidder og banker på min mikrofon. Undskyld. Kirsten Pøjlik, der sidder med sit store kostyme, plus en hue oven på det, plus et halsterklæde, plus ekstra luffer og sidder inde i bilen. Og vi prøver, så starter vi motoren, og så kommer der varme i bilen, og så råber de, klar til optagelse, sluk motoren. Og så kunne man så vente på, at det blev koldt igen. Ikke? Så du kan jo ikke, du kan jo ikke trække, du har noget med, der kan lave lidt strøm, så det lige kan optage med kameraerne, men ellers er der jo ingen strøm midt ude på isen. Nej. Så det var den rå vej. Men altså, jeg var jo i super form og helt ung, altså jeg synes, det var skide sjovt. Altså hver dag var sjovt. Det var en fest for mig. Det er skønt at høre sådan noget der. Helt euforisk. Ja, men det var jeg.
Det var også derfor, jeg blev forelsket, tror jeg. Det var helt, alt stod åbent, og hjertet var helt ved at eksplodere af fryd over alt det natur og alle de farver. Og jeg troede, da jeg skulle gå til Grønland, jeg tænkte, det er sådan sort-hvid, ikke? Altså enten er det mørkt, eller også er det bare helt hvidt med sne. Grønland, og det har jeg sagt før, Grønland, det er turkis, orange, rosa, lyserød, gul. Det er alle mulige farver, når du kigger ud over isen og himlen. Og jeg har drømt meget om at få lov at komme til Grønland igen, for eksempel om sommeren, så man kunne se, hvordan det så ud. Men det er ikke lykkedes mig at få det til at passe ind i mit liv. Så det er til gode. Det får vi gjort om på. Ja, det gør vi. Jeg vil ikke bare sige, at vi 4 vi tager til Grønland. Det er en aftale. Selvfølgelig. Det var meget hyggeligt. Vi laver en GoFundMe. Jamen, vi kunne bare lave et interviewene deroppe. Selvfølgelig da. Det kunne være dejligt, ikke? At komme op, men gerne med noget arbejde. Det er skønt at rejse ud i verden med noget arbejde. Nu taler vi jo om, at Grønland har været det her smukke sted og lignende, men jeg har også hørt, der var lidt af en trussel, imens I filmede, i form af en søløve. Ja. Jeg har læst nogle forskellige artikler, og jeg ved ikke, hvor meget af det, der er sandt, men nu har vi jo en faktatjekker her, som der måske kan be- eller afkræfte noget af det. Prøv at fortælle mig, hvad du tror, det var. Jeg har hørt af den der søløve Luffe, at den blev ret vanvittig af de her skarpe lys, der gjorde den blind, så den gik hen og blev ret aggressiv. Ja, men det er faktisk rigtigt. Det foregik jo til mange skuffelse jo ikke i Grønland. Det foregik i et stort studie ude i Danmarks Radio, hvor vi jo optog, de første 3 måneder optog vi jo alt, hvad der var inde i gården, eller hvad skal man sige, alt hvad der var indendørs. Julemandens hule var jo bygget op som et studie. Så når vi løb over Vindebroen, så var der, og døren åbnede ud til, så blev der lige smidt noget sne ind. Der stod en med en vindblæser og noget sne, ikke? Vi skal ud i kulden. Og så gik man lige ind i en mur, altså lige ind i en væg, ikke? Så stod man der og lukkede døren. Og så bare ventede. Tak, blev der så sagt, ikke? Så kunne man åbne døren igen. Og omvendt i Grønland, der var vi jo udenfor, og så gik vi ind i Kongsgården, og ind af den grønne dør, og så stod man i et lille rum på 1 meter gange 1 meter og ventede. Tak! Så var vi færdige. Og det er jo klippet sammen. Så selve det med bassinet, det var i et studie i Danmarks Radio. Det okay. Og det var så vidt jeg husker, var det en tysk mand, der havde den her Luffe, han havde trænet. Ikke? Og den var mega sød og enorm sådan, men fordi der er så meget lys, så mange stærkt lys, så blev den blændet af lyset. Og det gjorde den så, den blev nærmest blind. Den kunne ikke se noget. Indtil det, og jeg vil bare sige til alle dyre, altså den fik synet igen, men det blændede den så meget, så den selvfølgelig blev bange. Det kan man jo godt forstå, ikke? At være i et lille plastikkar med en masse lamper og en masse mennesker og noget musik, der spiller. Så til sidst så blev den så bange, så den begyndte at napse ud efter hr. Mortensen, som jo skulle sidde og synge til den, ikke? Og sådan, Luffe! så det sidste, vi fik stort set alle optagelser i hus, men til sidst måtte de have en kunstig en, som lige kom frem på et tidspunkt, hvor den havde... En kunstig søløve? Ja. What? Altså, det var et af de sidste klipbilleder, hvor den sådan kommer ind bag en væg eller sådan noget. Der kan jeg huske, der var man nødt til, for man kunne ikke byde den det mere. Det skulle ikke blive dyrplageri. Nej, forståeligt. Så historien er sådan set rigtig nok, at den blev simpelthen bange. Så du var bange for Luffe? Bange. Jeg havde ikke så meget med den at gøre. Nej. Men vi var jo, altså, Skipper skulle jo også ned i bassinet. Han blev skubbet ned, eller han skulle hoppe i, eller sådan noget, ikke? Så det kunne ikke nytte noget. Der er jo ikke nogen, der skal udsættes for fare. Nej. Men det er rigtigt, hvad du har læst, at det var lyset, der gjorde, at den blev blændet. Jamen, jeg blev bare lidt nysgerrig, for jeg tænkte sådan lidt. Når man sidder og ser det, så tænker man jo, det er jo oppe i Grønland, og det er jo dens element, og det er jo der, hvor den bor, og hvad er der måske det, ikke? Men sådan er masse sild og... Nej, ja. Masser af sild, og så mange sild, så den fik ondt i maven. Jeg tror, at dødsraten forårsaget af søløver er stedet markant i 80'erne af børn, der tænkte, de skulle hen og lege med søløver ude på stranden. Det tror jeg. Vi må ikke lære dem noget. Nej. Nu må vi også lige sådan tale om jul og lignende. Så har vi faktisk en julequiz, eller det er lidt form for tegn og gæt. Nu tager jeg en ting frem. Skal vi se, om du kan gætte, hvad det er? Ja, jeg får angst. Hvad?
Det er 2 små keramikkyllinger. Det er en alternativ kylling. No. Kender du dem her? Ja, Rudolf det Steiner gør kylling. jeg. Ja. Det er jo ønskestenene. Hvordan har du fået fat i ønskestenen? Da-da! Det er en gave fra os til dig. Det er Originale sjovt. stjernesten fra DR i original indpakning. Tænk, det anede jeg ikke eksisterede. Nej, men jeg har også været på Har de så været oppe og finde stenene? Hvordan? naturligvis. Vi har stadig forsket den dag Det i er dag. jo helt Grave dem op. vildt. Nej, hvor er de fine. Dem er jeg altså meget, meget glad for. De skal med på mit julebord, tror jeg. Ja, jamen det er da perfekt. Måske med til Grønland, hvis du tager derhen igen. Ja, så kan jeg ønske mig væk igen. Jeg Ej, nu bliver det lidt langsomt det hele. Nu ønsker jeg mig lige væk. Tusind tak. Jamen selv tak. Stjernesten. Prøv mig. Nissebanden i Grønland. Ej, virkelig. Det er altså sødt. Jeg anede ikke, man kunne købe sådan nogen. Jamen, de er også svære at finde. Ja. Så det, Ja, for jeg har ikke købt dem. Jeg har fundet dem. Ja. ja, vi har fundet dem. Ja, selvfølgelig. Det er... Yes. Og I kan få lige så seje, mærkelige ting på vintagegames.dk. Det er jo helt fantastisk med alle de her anekdoter og historier for Nissebanden i Grønland. Altså det er jo også noget, som vi selv er vokset op med og har kært. Altså selvom vi er fra 95. Men ja, det er noget med de her gamle julekalender. De kan bare noget specielt, og det er noget, vi altid vender tilbage til af en eller anden uforklarlig årsag. Men det er den her charme og tryghed, vel det giver, ikke? Altså for nostalgien og lignende. Og men vi kunne tale i flere timer omkring det her, men jeg tænker, at noget andet, som vi også går lidt ind på, det er jo dubbing. Og det kan måske være folk ikke derude ikke ved det, men du er jo faktisk den, der lægger stemme til Jessie fra Pokémon, fra Team Rocket. Yes, det er rigtigt. Og jeg kan fortælle jer, at I ved, hvornår det startede. Kan I sige et årstal, for jeg kan ikke huske det? Sådan 94, tror jeg. Jamen, jeg ved ikke, min dansk, om det var i 98, at den først startede eller lignende. Det er jeg slet ikke lidt usikker på. Men i hvert fald deromkring, da det skulle til Danmark, der var det et studie, der havde ligesom fået opgaven. Det hed Camp David dengang. Og der kom 2 folk fra USA over til Danmark for at skulle tjekke stemmer. Og så indkaldte de måske 5-6 på hver stemme. Og Jessie skulle castes. Der skulle lave stemmeprøve. Og der blev jeg inviteret til at komme og give et bud. Og Jessie hun har forandret sig på den amerikanske, hun har forandret sig hen ad vejen. Men hun var meget, meget, meget dyb, da den første. Jeg fik noget i ørerne, og så prøvede jeg ligesom at skulle lægge mig op af det. Og jeg kan huske, jeg var helt nede i det dybeste, jeg kunne finde i min meget hæse stemme. Ikke? Jessie, vi trykker næser, bare pas på. Men i hvert fald, så jeg tror, jeg var til 3 forskellige tests, hvor jeg fik forskellige opgaver. Og så fik jeg opgaven. Og så var det kun mig, der måtte lave Jessie. Altså, det var så ligesom min rolle, ikke? Thomas Kirk blev castet til hvad hedder han? James? James, ja. Og Peter Selter blev Miaus. Og så derudaf, ikke? Mathias Klenske. Men det var, vi blev testet, så vi blev, taget til dem, ikke? De havde mange forskellige ender at øve. Så det er jo... det er jo snart 30 år siden. I 30 år har vi lavet de stemmer. Og så har jeg så også lavet nogle andre på dem. Nurse Joy, og der var en politidame i starten. Og, Jenny. Ja, hende var jeg også. Jeg tror ikke, jeg er hende mere, men jeg tror slet ikke, hun er med mere i de sidste afsnit. Nu får vi det jo ind som japansk. Det er jo den japanske, vi får ind i ørerne, når vi dubber nu. Er det blevet sværere eller lettere? Det er sværere. Ja, det er sværere, fordi du kan ikke, når man får det amerikanske i ørerne, så kan man høre, hvor langt man er i forhold til, hvad man selv siger. Så både det, at man siger replikken, men man også har sådan et øre, hvor man kan høre, når jeg er samme sted som hende. Fordi det skal jo passe til munden, og det skal jo nås inden for de 8 sekunder, der for eksempel er. Men når du hører, tænker man, okay, jeg aner ikke, hvor jeg er. Altså, undskyld, jeg får den igen, ikke? Og det skal jo gå relativt stærkt, men det har været sådan lidt mærkeligt at vende sig til. Men det er produktionsvilkårene. Altså, det har jeg spurgt tit om, hvorfor. Lad være at spørge om, hvorfor. Det er et vilkår. Det kan simpelthen ikke nå.
Vi kan ikke nå at lave det, hvis ikke det er på den måde. Så nu kan jeg japansk. Altså, sådan er det jo. Det er perfekt. Og Jesse, det er... Hvad fanden siger hun? Men så har jeg jo teksten, ikke? Og så prøver man jo selvfølgelig bare at holde fast i sin karakter, og holde fast i, at det skal være på den måde, man vil sige det på dansk. Kan du huske dit første shoot som Jesse? Jeg kan bare huske, at det var derude på Vesterbro i noget, der hed Camp David, hvor der var en instruktør, og der var lydmand, og der var et helt setup af mennesker, og vi sådan langsomt begyndte at arbejde os ind i det der stof. Og der var det jo Jesse, som var den onde. Altså det med at acceptere, at man var den onde karakter, ikke? Og vi er jo kun én af gangen. Jeg ved ikke, om jeg ødelægger noget for nogen, men når man dubber tegnefilm, så sidder man inde i en boks, helt alene. Den kan være 1 meter gange meter, eller 3 gange 3 meter. Det er et lille lydtæt rum, og der sidder du med en skærm. I dag er det lidt anderledes. Dengang sad man med et manuskript, og så stregede man ind sine replikker, og så fulgte man med i talkoden, og så 3, 2, 1, optag. Og så siger man replikken, og så ved man, når den skal vare cirka 6 sekunder, og så ved man skal stoppe der. I dag har man ikke noget manuskript, der kører det på en iPad, så man kigger ligesom på skærmen, og så har man iPad'en lige nedenunder. Så der kører man teksten ind på en anden måde. Men jeg kan bare huske det der med ligesom at bare sidde inde i det der rum og begynde at forstå, fordi det var jo meget nyt univers. Altså hele det der Pokémon, det var en helt ny stil. Det var ikke sådan nogle tegnefilm, vi havde set før. Så det var helt sådan, hvad sker der her, ikke? Altså, det var virkelig vildt. Og skide sjovt. Havde du nogen sådan tanker om, altså hvis du så noget af det på det tidspunkt, sådan noget, det her, det er jo helt garket, de der monstre der, det kommer ikke til at holde, eller sådan noget? Ja, en lille smule, tror jeg. Hvis jeg skal være helt ærlig, tænkte jeg nok, hvad i himlens navn foregår der her, ikke? Det kommer der ikke til at kunne. Det er der ikke nogen, der kan synes er sjovt, vel? Men hold da op, min egen søn var jo også fuldstændig besat, havde jo, altså, alle figurer og alle klistermærker og alt, hvad der fandtes, ikke? Og fuldstændig lige. Jeg tror godt, han vidste, at jeg lavede Jesse. Men vi har aldrig gjort noget ud af det. Okay. Man skal jo ikke ødelægge det. Det kunne godt være til børnefødselsdagen, er det sådan, min mor er Jesse. Okay. Og det har han aldrig. Han har bare set det, og jeg har heller ikke gjort noget stort nummer ud af det. Det ville være mærkeligt, ikke? At ødelægge. Men han har aldrig sagt sådan, det er dig, mor, eller sådan noget. Det tror jeg bare, han synes, det er min mor, ikke? Eller... Så det har vi ikke gjort noget nummer. Jeg fattede jo ret hurtigt, hold nu fest en gang merchandise, der kører her, ikke? Ja. Altså, det væltede jo fuldstændig... Du har selv et hamrende dyrt reklameskilt bag dig her med Team Rocket i dagens anledning. Jamen altså... Med Jesse James. Er Pokémon ikke også en af de mest højst grossing merchandise eller franchises? Jo, det er en gigantisk franchise. Er det det? Ja, det har slået fuldstændig rekorder her på det seneste. Ja. Pokémon plejer nogle gange at tage nogle dyk, og så går det op og ned, og ned, men lige nu har det bare været kontinuerligt, altså stødt stigende. Og det er jo fantastisk, at nogen som Mathias Klenske og dig selv har lagt stemme til den samme rolle. Ja. Jamen, siden starten. Ja. Altså, det er jo helt fantastisk. Ja, fantastisk. Og du tænker bare, med alle de år, hvor du har lagt stemme til Jesse, har du nogle sjove historier derfra? Er der noget, hvor du tænker, den dag der var et eller andet specielt, der skete? Eller en eller anden fan, der har skrevet til dig, det kan du ikke være bekendt at være sådan en Jesse, eller et eller andet? Nej, jeg er faktisk ikke... Altså, Puk, der har været meget skriveri, og der kan jeg stadigvæk få nogle mails og nogle beskeder fra dem. Altså, vi sidder og ser julekalender, og det er bare den bedste julekalender, og sådan okay. Men jeg har aldrig fået særlig meget på Jesse. Okay. Jeg tror, fordi det er sådan en dubbing-verden, så associerer man ikke så meget til skuespilleren. Så jeg tror mest, det var... Altså, det har jo været sjovt undervejs. De har også skiftet stil, og så er der kommet nye Pokémons på banen. Men jeg tror, det største skel, det var egentlig, da vi gik over netop til at få det japanske i ørerne. Okay, altså, det var virkelig... Det var skidesvært i starten for mig at vende mig til, ikke? Vi har jo sådan en lille tradition nu, hvor det er, at folk, der har været med i Pokémon fra day one af, så har vi det her Charizard-kort, som
Den Pokémon kender du naturligvis. Ja, det gør jeg. Ja, det Nu dæmmer der noget. Ja. Og der har vi jo fået Michael og Mathias til at signere det. Så tænker jeg, om du kunne have lyst til at også signere det. Nej. Nå. Jo, Det var det her afsnit. Vi ses. Ej, hvor fint. Tænker jeg får lov at komme på sådan et fint kort. Jamen, endelig. Og helst op i det... Ja, eller hvor du lyster. Kan man skrive her? Nej, det har jeg ikke lyst til. Jeg lyster her. Og jeg sætter et hjerte. Oha. Lige i midten. Så. Ej, Tusind tak. hvor er det flot. Jo, tak. Ja. Det var, når man får det kamera lige den her. Vupti, og vupti, og vupti. Sådan der. Det er jeg meget beæret over. Og meget komme i glas og ramme. Jeg tror aldrig, min autograf har været i glas og ramme før. Vi har jo vores hylde med de legendariske signaturer. Jeg kan jo se der og der. Alrighty. Jamen altså, så er der simpelthen 3 signaturer på Charizard-kortet. Hey. Så mangler det bare lige Peter Selter og hvad var det nu, han hed, ham der læste MC James, det er lidt pinligt. Thomas Kirk. Yes. Det kan nås endnu. Jeg kan skrive under for dem, hvis det er. Så nu begynder det at ligne noget. Bare lige sådan her, sådan afrundingsmæssigt med dubbing og lignende. Der er jo en anden stor rolle, som du også har spillet i over 20 år. Det er Vera for Scooby-Doo. Ja, og det er jo typecasting, for hun er meget klog. Jamen, så er det perfekt jo. Ja, så det lå lige til højre benet. Ja, hun har været sjov at lave. Altså, hun er jo så nørdet, og så... Undskyld mig. Det er jo ikke. Ej, hvad siger du? Men hun er jo vidunderlig sådan... hun er den, der hele tiden løser mysteriet og regner den ud og tænker. Og hun har været sjov at lave. Den kan jeg stadig blive kaldt ind til at lave. Så skal der laves en film, eller så skal der... Så det har også forandret sig lidt. Altså sådan tegnemåden er blevet lidt mere moderne, og de kører i lidt mere moderne bil og sådan noget. Men det er de samme. Det er de samme stemmer, og vi er de samme, der laver dem stadigvæk. Så det er også bare... Jeg vil sige, Vera og Jessie er nok dem, jeg husker bedst. Altså det er de 2 store 20-25 år. Det er jo helt sindssygt. 30 år. 30 år. Ja, det kan jeg jo ikke forstå, når jeg kun er 35. Det er jo lidt mærkeligt, ikke? Ja, det er kun lige startet jo. Jeg har jo kun lige startet. Altså startet i en ung alder og fortsat lige siden. Startet som 5 år. Ja, selvfølgelig. Med at dobbelt. Så det er 2 karakterer, kan man sige, altså Jessie og Vera, som du har kært i hvert fald. Ja, rigtig meget. Ikke at jeg ikke har de andre kær, men noget har bare varet kortere, ikke? Jo. Ja. Altså netop Batman, Catwoman eller Fedtmules mor var også sjov at lave, men det varede ikke så længe. Det er fordi, de her har varet så længe, så bor de i mig. Ikke? De bor inde i min krop. Du kan vække mig om natten, så kan jeg lave de figurer. Ikke? Jo. Men det er sjovt, for der er tit nogen, der spørger, kan du ikke lige lave stemmen? Og det kan jeg selvfølgelig godt. Men det er ligesom at arbejde med masker som skuespiller. Jeg skal lige se hende. Altså hun dukker lige op, og så går hun ind. Så bor hun i min krop. Ikke? Så det kan jeg godt lave hende ud af det blå, men det er slet ikke det samme. Man skal lige være der i studiet. Når du så for eksempel sidder og skal lægge stemme til en karakter som Vera, som er klog, en der altid har svaret på de forskellige ting. Ja. Når hun lige pludselig skal lyde ked af det, eller irriteret, har du nogle specielle teknikker, du bruger, når det er, at du skal fremhæve de her slags følelser eller lignende? Sådan på kommando. Jeg tror, jeg benytter mig af det håndværk, det er at være skuespiller, at man kan gå ind i en følelse, og så kan man producere den, og så kan man gå ud igen, ikke? Hvor folk siger, jamen, altså, ikke skuespillere vil måske, hvis de skulle blive meget kede af det, have svært ved at holde op med at være kede af det. Og det er det håndværk, jeg har lært. Jeg kan gå ind i en følelse, producere den, og så kan jeg trække mig tilbage igen. Det er ligesom det, man bruger, at du kan skraldgrine, og så hvis klippet stopper, så stopper det. Der er nogle serier, der altid slutter med, jeg laver også, det med grisene,
Gullegris. Gullegris, tak. Er du også med i det? Ja, jeg har både lærerinden og flere figurer i Gullegris. Det har jeg også lavet i mange år. Så er du sammen med Michael jo? Ja. Fargris. Ja, men det er så populært, det der Gullegris, ikke? Jo. De slutter altid med, at de lægger sig. Først griner de. Der er jeg er også den lille hund. Den der lille hund, altså, når den skal grine. Og så vælter de op på ryggen, og så stopper det. Filmen stopper altid sådan, man ved, der er 8 sekunders fuld latter, og sådan slutter alle afsnit, og det er simpelthen så sjovt. At bare grine sig ud af hver eneste afsnit, ikke? Og så stoppe det der sådan, så er der ikke mere. Det er ikke sådan, det er bare bong, så stopper grinet. Ej. Ja, det er jo det er en teknik og et håndværk, og det er jo det at gøre det mange gange, ikke? Så det er ikke særlig magisk på nogen måde. Det er noget, man lærer sig. Det forekommer naturligt, når man har gjort det nok gange. Ja, det er jo det at være skuespiller. Det er jo at hele tiden give udtryk for en følelse. Og respondere på en følelse. Hvis du siger, altså, at være skuespiller er jo i virkeligheden meget at være over hos den anden medspiller. Hvad kommer der fra dig? Hvad sætter det gang i hos mig? Jeg kan se, at du bliver ked af det nu. Så reagerer min krop, ikke? Og så står der jo i manuskriptet, om jeg bliver tosset på dig, eller om jeg pander dig en, eller om jeg går over og kysser dig. Så det der med, at man følger med i, hvad kommer der fra en medspiller, det sætter gang i en proces hos mig. Men man er kun så god som skuespiller, som man giver til sine medspillere, siger man jo. Ja. Det er ikke ens eget hele tiden. Så det der dub-tegnefilm, det er hele tiden at altså også hvis man skal starte med at lave en figur, som man ikke har lavet før, så hører jeg selvfølgelig noget i mit øre. Nogle gange er det så japansk, eller koreansk, eller kinesisk. Men som regel, det jeg gør, det er, at jeg scanner figuren. Jeg kigger på figuren, så tænker jeg, når hun har en stor næse, for eksempel, så kan jeg tænke, jamen, hvis man har en meget stor næse, så kan det godt være måske, at der er noget med næsen, der er noget med lyden i næsen, eller man leder efter sådan nogle ting, eller store øjne, så er det måske meget sådan et menneske, der er sådan meget lidt tilbageholdende. Så det på den måde finder man nogle karaktertræk ved den figur, som man skal lave. Og så er det med at producere det, genproducere det, så finde et sted i kroppen. Jeg husker for eksempel meget gennem kroppen. Jeg har lavet Postmand Per, alle stemmer på Postmand Per, på nær de voksne mandestemmer, som jo er lavet af en voksen mand. Men så har jeg lavet alle børn og alle kvinder. Og der var jeg nødt til at have sådan et stykke papir liggende, hvor jeg kropsligt skrev, hvad de stod for. Nasal, ligesom min søns legekammerat Karl Emil, eller meget trykket i stemmebåndene, for ellers kunne jeg ikke huske de forskellige stemmer. Indisk, og der med indisk accent, den indiske mor, så måtte jeg hele tiden sige til mig selv, Raisan Gori, for jeg ikke kan indisk. Så hver gang jeg skulle sige en replik, så sagde jeg, vent lige lidt, Raisan Gori. Ja, du kan godt komme med mere end mig til. Sådan nogle ting må man hele tiden arbejde med at prøve at huske. Og nogen husker i musik, nogen husker jeg husker i billeder og kropsfornemmelse. Postmand Per, det var altså også min hjerteopgave. Undskyld, jeg trykker igen der. Jeg elskede at lave Postmand Per. Det var en skøn serie. Ja, men altså, det var så sjovt. Altså nu er vi det her med at se tilbage på sin karriere og lignende, 40 års jubilæum. Hvad får det dig til at føle, når det er, du kigger tilbage på så lang en karriere med så mange indtryk og oplevelser? Det er et godt spørgsmål. Glæde. Taknemmelighed. Kærlighed. Altså kærlighed til mit fag. Taknemmelighed over, at jeg blev lukket ind i varmen for 30 år siden og har fået lov at dubbe tegnefilm, fordi det er virkelig en stor glæde. Jeg tænker det hver gang, jeg var ude og lave tegnefilm i går så sent. Jeg tænker, at jeg er så privilegeret, at jeg går hen og også kan tjene nogle penge på noget, jeg synes er så sjovt. For det er det altså. Jamen, og det, vi kan jo med sikkerhed sige for mange fans, at det, du har lavet, at vi er evigt taknemmelige for det hårde arbejde, som du har lagt i det, fordi det er ikke let at give en tegnefilmskarakter sjæl og gøre en karakter mindeværdig.
Nu bliver jeg helt rød i kinderne. Det er mig, der takker. Altså, jeg har det sådan, tak fordi jeg har fået lov at lave det. Jeg har slet ikke tænkt på den måde, men tak for de søde ord. Det er da dejligt at høre. Det kan vi i hvert fald stå inden for. Der er mange ting, som man overser og glemmer, og det er der en grund til. Men som man siger, man dør først, når det er, man bliver glemt. Og de karakterer bliver ikke glemt i hvert fald. Ej, hvor dejligt. Det vil jeg glæde mig over. Jeg kan næsten leve evigt, kan jeg høre. Ja, du kan i hvert fald komme over de 105 der. Ja, sagtens. Må ikke der er nogen, der ser Pokémon, når jeg er 105? Det er jeg sikker på. Det er for stor en... Tror jeg laver Jessie stadigvæk? Selvfølgelig. Det bliver bare en alternativ form for Jessie. Vi håber. Ja. Hvad hedder det nu? Luftballon med kørestolsaccess. Ja. Er der ellers bare... Er der ellers noget dubbing, noget skuespil, altså en bestemt rolle, som du ikke har lavet endnu, men som du godt kunne tænke dig at være en del af? Sådan. Jeg kunne godt tænke mig at udvide mit skuespilleri. Altså, så tænker jeg mere sådan, ikke så meget dubbingen. Der synes jeg har både været heksen og drengen og pigen. Og så der har jeg været vidt omkring, og er det stadigvæk. Men som skuespiller på teatre eller film, der vil jeg gerne beskære med en mere sådan alvorlig, fyldig ting. Altså et menneske, der har min egen alder og måske netop er ond eller er desperat. Eller sådan. Jeg kunne godt tænke mig at komme ud i de der mere store og farlige følelser og skulle arbejde med det. Det ville jeg synes var mega spændende. Det krydser vi fingre for, at der bliver rig mulighed for. Det er jeg glad for, I gør. Så tror jeg, det lykkes, hvis I krydser fingre for det. Det gør vi. Så er jeg sikker på det. Og hvis I også gør det derude, så... Er der nogle ting her på falderebet, som du gerne vil have promoveret? Nu siger du, at I har den her kvindeklub, hvor I får lavet de her forskellige skuespillere-relaterede ting og lignende. Nej. Det har jeg faktisk ikke. Nej. Er det lidt kedeligt? Overhovedet ikke. Nej, altså, nej. Der er ikke noget, jeg lige sådan kan sælge ud. Det sker først til foråret. Der er det for sent, så... Det er helt fair. Bare at se en masse tegnefilm, og se en masse teater, og gå i biografen og se film. Det var en gammel dame, der talte der, ikke? Nej. Fordi I streamer jo bare det hele derhjemme. Vi tager stadig biografen og brokker os. Ind i biograferne og støtte det, og se noget tegnefilm, og læse også nogle bøger. Nej, jeg har ikke noget. Nej, jeg er jo bare en glad gris. Altså på en eller anden måde, så er jeg så godt tilpas i mit liv, og er så glad for det, jeg laver. Det er skønt at høre. Det vil jeg bare blive ved med. Det skal du bare blive ved. Ja, 100%. Nu er det jo den her tid på året, hvor man kan ønske sig forskellige ting og sager. Og vi har lidt et naivt ønske om, at om du kunne have lyst her afrundingsmæssigt til at lave Team Rocket mottoet som outro. Ja. Med Lasse og jeg. Ja. Nå, med jer. Ja, så skal vi skifter som James og Miauf til sidst. Det er sjovt. Jeg kan ikke huske, om du husker mottoet, men jeg har lige lavet sådan en kikset Word-dokument. Er I klar? Jeg er alt for hyped over det der. Ja, yes, jo, vi er klar. Så trækker du vejret ned i maven. Så fokuserer du på, at nu er du James. Du er James. Yes. Vi beskytter verden mod det rene kaos. Og smålige hensyn ligger vi bag os. Vi fordømmer tro, håb og kærlighed. Rækker hånden op og tager stjernerne ned. Jesse. James. Team Rocket. Vi trykker den af, så bare pas på. Overgiv jer nu, for vi er så ro. Miauf, hallo. Tusind tak, Anne. I var gode. Det var en barndomsdrøm, der gik i opfyldelse jo. Bedste juleønske nogensinde. Julegave er det jo. Jeg synes, I var rigtig gode, faktisk. Tak. Og også det skift, I lavede, da I skulle være Miaus. Jeg kunne tydeligt mærke det store mentale skift, I lavede fra James til Miaus. Tusind tak. Og tusind tak for alt det, du har gjort i den her branche her. Og fordi du vil komme forbi her og lave den bedste julespecial, vi overhovedet kunne lave. Som er den første og den eneste. Det er nok ikke den eneste. I hvert fald den første. Men det bedste indtil videre. Vi starter ud med et brag. Tusind tak for det i hvert fald. Hvor er det sjovt. Det er herligt. Alle sammen. Ja, farvel derude, og tusind tak for den evige støtte, som I giver os, og alle de spørgsmål, som I skriver i kommentarfeltet.
Og tusind tak til Dream4 for at have været med til at gøre det her til en realitet. Uden jer, så ville det heller ikke rigtig være muligt at kunne skyde det her studie. Så rigtig god jul derude, og så ser vi frem til at vise jer sæson 2, når den er klar engang. Hej hej. Hej. Hej.